Nå, jeg er simpelthen kommet hjem fra træning, har været i det hurtigste bad, jeg længe har været i. Fordi det er sådan, at jeg har en aftale i dag med Katrine, og mit træningshold gik en lille smule over tid, så jeg blev lige lidt presset. Så nu skynder jeg mig lige så hurtigt jeg kan og gør mig klar, og så skal jeg altså ud af døren. Jeg kan faktisk ikke huske, hvornår jeg sidst har set Katrine, men jeg føler, at det er ret lang tid siden, så det bliver altid skide hyggeligt. Vi skal nemlig i dag på genbrugsshopping, hvilket jeg glæder mig helt vildt meget til. Jeg elsker at shoppe genbrug, og jeg elsker faktisk at shoppe genbrug med Katrine, for jeg synes altid, vi har det mega hyggeligt. Vi skal i to forskellige butikker ude i Valby, hvilket bliver mega spændende, så jeg tænkte selvfølgelig, at jeg vil tage med på dagen. Det er den hurtigste makeup, jeg ligger i mit life, det her. Og jeg skal altså også lige nå at smurt en bolle, så tror jeg måske bare, at jeg tager den med. Generelt føler jeg ikke, at jeg så god under tidspres, men jeg vil også bare gerne ud af døren, så det er okay lige nu. Bare jeg ikke lugter og sved, så det er sgu okay. Min største frygt lige nu. Men jeg har altså været i bad, så det burde jeg ikke. Fedt, at de siger burde. Når vi går i seng, så står solen op. Yes, Thor. God er lige pt, der har jeg hentet en masse to good to go. Så jeg har virkelig mange boller. Så jeg tror lige, at jeg smør mig en bolle med ost. Og så spiser jeg måske, mens jeg cykler, eller når vi er der. Jeg er ikke sådan så god til at komme for sent til ting, så jeg bliver lidt pres, selvom Katrine skal det var fint, så min egen samvittighed var ikke rigtig til det. Men nu skynder jeg mig så meget jeg kan. Jeg har bare slet ikke ordnet bryn eller ordentlig makeup, men altså kommer lige med til at svede det af, ikke? Og det trøster mig selv med. Lille iste med, bare fordi. Stay hydrated. Så burde jeg sgu være ready. Ready, Eddie, Eddie, set, go. Det kunne godt have set bedre ud. Jeg tror virkelig til at få farvet vipper, man. Det er sunshine. Let's come out of the door. Kom i fandme til første stop. Kirbo. På tak for information. Ude i Valby. Jeg har været her en gang før, og der synes jeg faktisk, at jeg fik ret meget med hjem. Så det kan være, at vi finder noget godt. Jeg skal bare lade være med at købe for meget tøj. Sidste var. Prøv at spørge, hvor mange gange jeg har gået med dem. Hvor mange gange har du gået med dem? Nul. Det er kun sådan, når man er på til en speciel lejlighed. Den findes der ikke nogen af i dit liv. Så mange kommer ikke til. Sådan kan holde dem til. Selvfølgelig er svært at gå i dem, når de sidder sammen. Ser jeg voksen ud? Kan vi tage dem lige med? Dem læste til corona, de her. Eller læste. Hørte den lydbog. De er faktisk virkelig gode. Jeg kommer simpelthen bare ikke til at give 80 kroner for en fucking bog. Det kommer simpelthen aldrig til at ske i mit liv. What? Det er jo faktisk sandt. Less online, more online. Husk det. Selvom I sidder sikkert online lige nu og ser min video. Tak for det. Det er også, men der er meget af det, der bare er.
efter cirka en time og 45 minutter. Faktisk næsten 2 timer. Så vi kommer i prøverum, så jeg tænker selvfølgelig lige, at jeg skal få det hele på og se, om der er noget, der passer. Jeg skal selvfølgelig lige starte med den her psykopatjakke, jeg har fundet til 15 kroner. Jeg ved ikke, om det er en fejl. De skal ikke finde, om det er, fordi den koster 15 kroner, jeg bare har lyst til at købe den. Eller at jeg hjælp velvæld med den. Jeg ender nok med at købe den. Jeg synes simpelthen, at den her farve den er så mega fin. Og de sidder godt. Jeg ved bare, når jeg vender siden til, og jeg har spist, så vil de sidde sådan her ud. Og det bryder mig virkelig ikke om, når bukser er. Men fuck, de er fede. Ej, irriterende. Det her har jeg held med. De hvide bukser sidder sgu meget godt. Men altså, jeg synes nogle gange også, det er lidt svært, om jeg bare køber det, fordi det er billigt. Altså, but I like those one. Men sådan her kan det altså også gå, om man får genbrug. Det kommer ikke til at ske. Endnu et par bukser, jeg virkelig godt kan lide. Lidt specielle, men det kan jeg sgu meget godt lide til sådan en sort outfit. Det går okay. Det koster de 45. Det er sgu også okay. De vil nok ikke være alle smag, men jeg synes egentlig, de er meget fine. Og det er jo det vigtigste. Jeg har simpelthen hoppet i den sidste trøje, som jeg havde med inden, som så sådan her ud. Jeg synes faktisk, den er ret cute. Jeg ved faktisk ikke, hvad den kostede. 55 kroner. Jeg havde faktisk også taget den her med ind, som var sådan en body. Men så gik det lige op for mig, at det var en ekstra smule. Og det kom jeg simpelthen ikke ned i. Så den tager vi bare over i nej. Men den er faktisk ret cute. Jeg har bare et eller andet med, at nogle gange, så synes jeg, det bliver lidt for fint, det her peplum til mig. Og med sådan en velgå med den. Den er faktisk ret cute. Så det var det blive til 4 ting. Det synes jeg er okay i forhold til, hvor meget tog med ind. Det er faktisk måske meget tilfreds med. Klokken blev 00:30. Vi er simpelthen færdige i Kirup. Og nu har vi tænkt os at cykle videre til en Røde Kors, der også ligger i Valby. Det er tæt på Ålholm. Som skulle være en kæmpe stor genbrugsbutik, vi ikke har været i før. Bare lige finde adressen, for den kan jeg simpelthen ikke i hovedet. Og så skulle jeg måske lige spise min halve morgenmad her. Ja. Sendte vi ikke adressen til hinanden. Roskildevej 150. Det var tæt på det, du sagde. Måske kan jeg vejen. Lad os prøve. Man er vel fra København. Eller noget. Andre er ikke. Så er vi sgu nået hertil. Roskildevej. 150. En kæmpe stor Røde Kors, som ingen af os har været i før, men begge to set på TikTok. Jeg skulle bøge 10 kroner. Det er lige noget for mig. Hold nu op. Vi har allerede bøger, som jeg er ekspert. Ja, det gjorde faktisk. Kunne jo være. Nå, lad os gå ind og se, hvad de kan. Det var ret kikset sagt, faktisk. Jeg fik faktisk ikke rigtig opdateret efter, at Katrine og jeg var i Røde Kors. Som jeg vist fik nævnt, så er det en Røde Kors. Katrine og jeg begge to har set en video af på TikTok, som skulle være en stor, sådan fin Røde Kors, hvor at tøjet faktisk hang i ravorden. Men det var sådan en mega random, der mødte jeg familiemedlemmer derinde, som er fra Jylland. Så det gjorde måske, at jeg fuldstændig glemte, at jeg lige skulle opdatere. Og derefter cyklede Katrine her faktisk bare hjem og hver for sig. Klokken den er blevet 2:30, faktisk 2:30. Det har som altid været mega hyggeligt. Jeg elsker at være på sådan noget genbrugsshopping. Og jeg føler altid, at jeg kommer hjem med nogle rigtig gode ting. Men inden jeg har tænkt mig at lave et lille haul, så skal jeg simpelthen have noget at spise, fordi jeg er ret sulten, og jeg har fået sådan lidt hovedpine. Og det ved jeg også 100% af min egen skyld, fordi jeg ligesom ikke rigtig fik spist ordentligt, inden jeg tog afsted. Og nu skal jeg lige have noget vand, og lige have et eller andet mad, fordi jeg er ved at være lidt sulten. Min frokost i dag består altså bare af en toast med ost, skinke, tomater og chili mayo. Så har jeg faktisk lige sådan en halv sandwich her, fordi jeg simpelthen hentede en too good to go. Og jeg spiste kun halvdelen af den i går, så den kan vi også lige så godt spise. Hvis man følger med på Instagram, så ved man måske, at forleden der købte jeg og fandt denne her EQ8. Jeg så en anden på Instagram, der viste den, og så skrev jeg til hende, og så skrev hun, det var Q8. Og så løb jeg hen og købte 2 af dem. Det tror jeg simpelthen er en nyhed fra Monster. Jeg har i hvert fald ikke set den før. Zero Sugar, det er dem, jeg bedst kan lide. Der står den her med Ultra Rose Rosé.
Rosa. Jeg har glædet mig til at smage den, fordi den har stået i mit køleskab i 2 dage nu, fordi jeg rigtig godt vil lave en taste test på den. Så lad os prøve den sammen i dag. Den dufter meget fint, og den er fucking pæn. Mmm. Den kan jeg faktisk bare godt lide. Den er sådan lidt sød i det. Jeg synes jo faktisk lige pt, at den grønne er min favorit. Og så kommer den hvide. Så kunne den her godt komme efter. Det tror jeg faktisk godt, det kunne. Den gule kunne jeg også godt lide, men den kan man simpelthen ikke finde nogen steder mere. Den kan jeg faktisk virkelig godt lide. Den smager super godt. Og selvfølgelig også noget vand. Jeg elsker den her tumbler fra Igen. Den er fantastisk. Jeg har virkelig brugt den meget. Så tænker jeg måske lige, at jeg skal rydde op i køkkenet. Og så kommer jeg til at vise jer, hvad jeg fik købt i dag. Nå, jeg tænker selvfølgelig lige, at jeg vil lave en lille haul til jer og vise de ting, jeg har fået købt i dag. Derudover så skal det siges, at jeg faktisk hentede nogle bøger i går fra en pige på Den Blå Avis. 2 af de her Sara Bjeldal, det er overhovedet ikke rigtig sagt, men jeg tænker, at de fleste kender hende. Hun solgte altså nogle bøger til 20 kroner, og det var super perfekt, fordi hvis man har set min nyeste flyttevlog, så mangler jeg faktisk at sætte 2 bøger op, og så ser det rimelig pænt ud. Og derfor ledte jeg lidt efter de her bøger, sådan, så det matchede. Så det gjorde også, at jeg skulle virkelig prøve at holde mig fra at købe bøger i dag, fordi nu har jeg nok ikke brug for flere andet, end hvis der skal sættes flere kasser op. Men det kan godt være lidt svært nogle gange, fordi jeg kan ikke helt styre mig. Men som I nok så faldt jeg jo denne her jakke fra Naked, N-A-K-D, til 15 kroner. Altså jeg troede faktisk, at det var lidt løgn, da jeg så det, fordi det er fandme sjældent, man finder det. Man kan sagtens se, at den er blevet brugt, om det er min hår eller det er hendes hår. Der er også en knap, som er sådan lidt løs. Men ærligt talt, 15 kroner kan man simpelthen ikke gå galt i byen med. Jeg synes, den var super fin, og jeg tænkte faktisk, at den var helt perfekt nu, når sådan, man begynder snart. Håber ikke. Men vi begynder at komme ind i en tid, det bliver lidt koldere, når vi kommer hen efter august. Og så tænker jeg, totalt perfekt. Jeg valgte simpelthen også at købe denne her sorte trøje. Sorte top. Den er fra Inwear og koster altså 55 kroner. Hvilket jeg synes var ret billigt. Og jeg tænkte faktisk, at selvom jeg var lidt i tvivl, så håber jeg virkelig, at jeg kan få gavn af den. Fordi jeg synes, den er ret fin. Både sådan til, hvis man skal et eller andet, men også til at have på i hverdagen. Og så er Inwear jo et ret lækkert mærke. Jeg købte altså de hvide bukser også fra NAKD. De kostede 60 kroner. Et par hvide koldbukser ejer jeg faktisk ikke, og det er noget, jeg sådan har tænkt over at kunne tænke mig længe. Så det synes jeg egentlig bare var mega fedt og perfekt, at jeg fandt dem. Og så sad de super godt. Så købte jeg altså også de her bukser, som jeg prøvede på. De er oprindeligt fra Viomoda og kostede 45 kroner. Jeg har bare et eller andet med, når jeg endelig finder koldbukser, der sidder pænt på mig, så skal jeg også købe dem, fordi jeg har ret mange bukser i min samling, som jeg bare har for at have dem. Ikke fordi, at jeg kan passe dem lige nu. Så det gør også, at jeg tit prøver at rydde ud mine bukser, når jeg endelig finder nogle nye. Og så synes jeg, at de var ret nice, de her. Jeg kom altså også hjem med 4 DVD'er. Jeg har købt Tempelriddernes Skat nummer 1. Det kostede 5 kroner. Jeg har 2'eren, så jeg synes, det var oplagt at få den her med hjem til samlingen. Så jeg har altså købt 3 Anja og Victor film. Og det er simpelthen fordi, at jeg har 1'eren, og så havde jeg en til. Jeg kan virkelig ikke huske, hvad det er for en, så måske har jeg købt den samme. Men jeg tænker, det er det 2'eren, det her er 3'eren, så ved jeg simpelthen ikke, om der er en imellem her. Det kunne også være, at jeg skulle finde ud af det. Men jeg har også købt den her i medgang og modgang. Jeg synes egentlig bare, det er sådan en ret hyggelig samling at have, og jeg kan godt lide at have de her sådan marathon film. 2 af dem kostede 8 kroner, og den anden kostede 15. Det er selvfølgelig fordi, det er forskellige mennesker, der sælger dem. Derudover så valgte jeg over at købe 2 par sko. Jeg endte faktisk med at komme hjem med 3 par sko. Hvilket er meget sådan usædvanligt for mig. Især fordi, at jeg bruger 36-37, og det er mega sjældent, at man finder det i genbrug. Så da jeg fandt de her dag, der tænkte jeg, nu
tager jeg chancen. Jeg købte for det første de her støvler. Jeg ved faktisk ikke helt, hvor de er fra. De er fra H&M. Fedt nok. De kostede 99 kroner, og jeg har tænkt længe over, at jeg godt kunne tænke mig at blive bedre til at gå i støvler i hverdagen, fordi jeg synes for det første, det er mega feminint, og jeg synes, det er super pænt. Jeg synes, det kan gøre sådan et par cowboybukser meget standarde, lidt federe. Og nu bliver jeg snart 28, og jeg burde også tænke lidt over at ligne en, der er 28. Eller ligne en, der er voksen, fordi det gør jeg op tit overhovedet ikke. Virkelig fed lang snak om det. Men jeg synes, de var fede. Jeg kunne godt lide, det var sådan et lak-agtigt. Jeg kunne passe dem. Jeg tænkte, gør jeg det, og så håber jeg, at jeg kan få dem brugt. Derudover så fandt jeg altså de her støvler. De her er altså fra Vagabond og kostede 119 kroner. Samtidig med det, så er det altså ruskende støvler. Men jeg synes, at 119 kroner var en rigtig god pris for et par støvler fra Vagabond. Samtidig med det, at det var ruskende. Jeg synes også, det var lidt vildt at skulle købe to par støvler. De her er jo selvfølgelig lidt anderledes. Hælen er lidt mindre. Og så går de langt op. Jeg købte et par sko med hjem fra Primark, hvis man ikke har set mit Barcelona-haul. Og de sko havde jeg på til grøn, og jeg synes, hele mit outfit var jeg bare forelsket. Jeg synes, det var mega fedt. Det skal derudover siges, at jeg fik vabler på fødderne. Men jeg kan godt lide det her look med måske at blive bedre til at gå i tights og lange støvler. En sød nederdel eller nogle shorts, og så ligesom lægge fokus på skoene. Og igen, jeg tænkte, at jeg godt ville blive bedre til det. Jeg synes, det var lidt overdrevet at købe begge sko, men jeg var også sådan der, der skal ikke så meget til at lokke mig til at købe ting. Det er lidt en svaghed, jeg har. Derudover så tog vi jo i Røde Korsen. Jeg synes faktisk, at det var en flot Røde Kors. Jeg synes, det var virkelig sådan organiseret pænt. Men der er stor forskel at være i Røde Kors genbrugsbutikker og for eksempel i Litkøb og Kirbo. Det kan godt være lidt mere uoverskueligt, fordi man skal virkelig kigge igennem alle tingene. Derudover var det nok også lidt dyrere end normale genbrug. Men jeg fandt altså de her lyserøde på sko, som vist er Reebok, til 100 kroner i min størrelse. Jeg synes, at det er ret fedt med den her plateauhæl. Og så kunne jeg faktisk virkelig godt lide farven. Og så tror jeg bare, at jeg tænkte, nu finder du nogle sko i din størrelse, du godt kan lide. Lad os skifte ud. Jeg har ret mange sko, jeg burde smide ud, men bliver ved med at beholde, fordi jeg kan ikke så godt lide at smide dem ud. Så det kan også godt være, at det er en god sag til at enten give dem videre, smide dem ud eller sælge dem. Jeg har altid en tanke om, at jeg rigtig godt kunne tænke mig at finde boligting, men jeg synes faktisk sjældent, at det sker. Men helt ærligt, så har jeg fået en lille smule hovedpine, som jeg sagde tidligere efter hele dagen i dag. Så jeg tror ærligt talt bare, at jeg vil få ruttet sådan de her ting op, få ruttet op inden i mit soveværelse, slappet lidt af. Det er fredag i dag, og jeg har faktisk ikke nogen planer. Det er faktisk sådan, at jeg rigtig skulle have været på arbejde søndag. Så har jeg egentlig bare tænkt, at jeg skulle have sådan en lidt rolig weekend og få redigeret, ruttet op, lavet nogle ting. Men så i går, der skrev min chef, at jeg ikke behøver at komme alligevel. Så nu har jeg bare sådan en helt weekend, hvor jeg vitterligt ikke skal noget som helst. Hvilket også kan være ret rart, så jeg burde udnytte den her situation til sådan at få ryddet op, gjort rent, få styr på nogle ting, redigere, filme nogle TikToks, alle sådan nogle ting, som jeg måske ikke har tid til i hverdagen. Derudover så skal jeg næste weekend faktisk holde fødselsdag for mine venner, og jeg burde også bare lige sådan planlægge nogle ting, sådan så at der for det meste styr på det. Jeg overvejede også at vlogge den dag, det må vi se. Men sådan, ja, jeg tror bare, at jeg lidt sådan skal slappe lidt af i dag, og så måske lige skal have planlagt, hvad fanden jeg skal lave lørdag og søndag. Så nu skal jeg nok lige have ryddet det her op, og de ting hernede på jorden. Jeg har simpelthen lige fået støvsuget herinde i stuen, og vaskegulvet ude på toilettet, jeg synes, det trængte virkelig meget. Sådan. Det var lidt halvkalket, og der var shampoo-rester, og det kunne jeg ikke lige overskue. Og se her, jeg har sat nye to bøger op. Jeg tror måske lige, jeg skal bytte rundt på de her og de her, sådan så højtmæssigt. Men det er blevet ret fint. Jeg tror stadigvæk, at der skal en kasse op herhenne. Jeg overvejer søg selv, om jeg skal tage i IKEA en dag, og lige sådan få købt det. Og så ved jeg også, at jeg har købt en toiletbørste, fordi jeg har vitterligt fundet ud af, at min toiletbørste er åben i bunden. Hvilket jo ikke giver nogen mening. Altså sådan, når man propper den ned i, så er det bare hul. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, om det er meningen. Jeg købte den i IKEA, og jeg var helt i chok, da jeg seriøst fandt ud af det for et par uger siden. Og det er et år siden, jeg købte den. Så jeg ved ikke helt, hvad der er gået galt. Så jeg har nogle få ting, jeg tænkte, jeg godt kunne tænke mig at få skaffet. Men jeg føler faktisk, at det her er blevet super godt. Så det er mega fedt. Jeg har også fået gjort rent herude i køkkenet. Og lige nu er det primært min seng, der ruder. Jeg har kastet alt muligt pis herhen. Også noget af det, jeg har købt i dag. Men jeg overvejer faktisk en lille smule, om jeg skal tage ned og hente nogle pakker. Fordi jeg har enten tre
eller fire pakker liggende. Og jeg har bare så ondt i hovedet, at jeg føler lidt, at jeg trænger til at komme ud og få noget frisk luft. Ikke fordi jeg tror, det hjælper, men jeg kan ikke rigtig beslutte mig for, hvad jeg skal gøre herhjemme. Og det er mega irriterende, at jeg har det sådan. Så jeg tror lige, jeg vil gå ned og hente dem. Jeg tænker, at jeg tager et eller andet i ørerne, og så går jeg altså lige ned og henter de pakker. Yes. Yuppie. Stadigvæk sindssygt ondt i hovedet, så det er jo ikke fordi, det er alt super meget. Men det er altid rart at få hentet alt det, man så skal. Jeg har faktisk selv shoppet lidt inde hos Dove Beauty. De havde nemlig haft udsalg, hvor jeg altså har købt to af deres press-on nails. Det er faktisk også dem, jeg har på lige nu. Og når jeg endelig går med falske negle, så er det faktisk fra Dove Beauty, fordi jeg synes, de er mega fine, holder godt, og så kan jeg bare virkelig godt lide deres brand. Jeg tænkte, jeg skulle have en af de her på til min fødselsdag, så det skal jeg lige finde ud af, hvad for en. Derudover så har jeg købt deres Master Stamp and Stroke eyeliner i broen. Jeg har haft den her før, men den udtørrede desværre til sidst. Og da jeg så, at de havde på tilbud, så tænkte jeg, nu slår jeg til. Jeg er stadig ikke super god til at lægge eyeliner, men jeg synes, det er en virkelig nem måde at lære det. Så har jeg købt deres mascara i broen. Den har jeg faktisk også snakket om i min favoritvideo. Jeg kan vildt godt lide den i sort, og jeg synes faktisk bare, det er mega fint med broen mascara. Og det var alt sammen på tilbud. Derudover så har jeg faktisk indgået et samarbejde med Hiccup, som jeg har hørt mega meget om på TikTok. Så jeg var lige inde og lægge en ordre på nogle ting, jeg skal prøve. Der er deres Honey Glow Priming Moisturizing Hydrating Primer. Den tror jeg er mega lækker. Jeg har valgt deres Faced Mist. Jeg synes bare, den så virkelig lækker ud, at jeg kan godt lide at sådan sprøjte noget i mit ansigt. Det lød super klamt. Så har jeg simpelthen valgt deres Make My Day Serum, som også lød mega lækker. Jeg kan vildt godt lide og lægge serum. Det er blevet ret vildt med. Så jeg har valgt en blush and lip. Jeg ville helt godt have haft den, der var i bronzer. Men den var desværre udsolgt, så den vil jeg lige vente lidt med. Den ser ret fin ud. Jeg glæder mig ret meget til at prøve det, fordi jeg har ikke super meget erfaring med det her. Så har jeg faktisk selv shoppet inde på H&M. For det første har jeg købt to nye sengetøj, som jeg virkelig håber kan passe min seng. Jeg synes, det er mega fint det her, og det passer så godt ind i mit blå tema. Og så var der tilbud, så jeg tror faktisk, jeg fik to til nærmest ens pris. Derudover så havde de altså 50% på Morphe, som er et brand, jeg aldrig har prøvet, så det glæder jeg mig ret meget til. Jeg har købt en Bronzing Show Press Powder. Virkelig svært ord for mig at sige det der. Jeg har også købt en af deres blushes, fordi jeg tænkte, at det ville jeg også prøve. Og så har jeg simpelthen købt deres Glows Donner Hydrating Tindic Moisturizing med SPF i Light Glow. Jeg håber virkelig, at det er en farve, der matcher mig. Jeg tænkte bare, det var ret fedt at prøve nogle nye produkter. Det er virkelig sjældent, at jeg prøver nyt makeup, så der er også derfor, jeg er ret excited på de her ting. Derudover så har jeg fået en pakke fra Bastine Winter. Ærligt talt er et af de længste samarbejder, jeg har haft, og det er jeg mega glad for, fordi jeg kan vildt godt lide deres smykker. Og det er jo sådan, at jeg altid kan give 15% ind på Bastine Winter på hele hjemmesiden. Det er både nyheder, det er udsalg og alle produkter. Jeg har fået sådan en mega sød perlekollektion, som er virkelig fin her til sommer. Der er en halskæde, der er to armbånd her, og det var faktisk lidt planen, at jeg ville have givet det ene til min søster. Det er nemlig sådan, at hun tager på efterskole her i august. Og ligesom det ser ud nu, så når vi faktisk ikke at se hinanden, inden hun skal afsted, fordi mine forældre rejser på ferie. Og så kommer de hjem to dage inden, at hun skal på efterskole. Så jeg overvejer lidt at pakke den, og så lægge den i postkassen. Fordi jeg tænkte, at det var sådan meget hyggeligt, at vi havde et armbånd hver, og når hun ligesom havde hjemve eller savner sin familie, så kunne hun ligesom kigge på det armbånd. Så det var en tanke, jeg sådan lige havde. Fedt nok, at jeg sidder og bliver rørt over det, men det er fordi, jeg har selv været i den situation og skulle på efterskole, og jeg ved, hvor nervepirrende det er. Jeg ved, hvor mange tanker, der kører, og jeg ved, at det kan være ordentligt hårdt at tage afsted for sin familie og venner. Men jeg ved også, at det var de bedste år i mit liv, så jeg håber vitterligt, at hun får samme oplevelse. Så er der altså også nogle ankelkæder og armbånd. Alt sammen har det her sådan perle, hvilket jeg synes er mega fint, og kollektionen er virkelig billig, og så med de her 15%, så kan man fandme ikke få det billigere. Så det er jeg mega glad for. Jeg glæder mig lidt til at få dem på. Jeg glæder mig i hvert fald til at få ankelkæderne på, fordi det synes jeg er så fint. Det er mega excited. Jeg tror lidt, at jeg filmer et haul til TikTok også. Jeg føler lidt, når jeg har tilladt mig selv at købe tre par sko i dag, så skulle jeg lige kigge igennem mine andre sko. Så jeg har lige ryddet ud i det. Ikke fordi jeg ejer super mange sko. Det er faktisk, altså, det gør jeg sgu ikke. Jeg ejer mange sets. Jeg ejer mange nets, jeans, sko. Der er jeg sgu ikke særlig mange af. Men nogle af mine sko står hernede. Og som jeg sagde, jeg kunne godt tænke mig at komme i IKEA. Også fordi jeg kunne godt kunne tænke mig at købe sådan en, der var under skoene. Tre par høje hæle, to sneakers og to andre sko. Så det står ret fint. De her, de skal lige ned i kælderen. Det er egentlig bare min Birkenstock. Og så tror jeg faktisk, at de her, de ryger i svinget. Jeg er faktisk virkelig glad for dem, men de er mega i stykker herinde. Det har de faktisk været i virkelig lang tid, og jeg har ikke brugt dem i flere måneder. Jeg ved faktisk ikke, om jeg har købt dem her brugt, eller hvor fanden jeg har købt dem. Men
De larmer hver gang man går, og det faktisk gjorde, at jeg ikke har haft dem på. Jeg synes faktisk, det er lidt pinligt. Altså, de larmer sådan ufattelig meget, så jeg tror lidt, at jeg vil sælge dem. Jeg ved egentlig ikke, om jeg har sagt det her endnu, det tror jeg ikke. Men det er sådan, at min mor og jeg har booket en stand ude på Krammergården, hvor vi faktisk skal sælge vores ting i slut august. Så jeg har samlet nogle ting i de her kasser, som jeg har kigget igennem. Og så har de nogle kasser op på loftet, som jeg også skal kigge igennem. Men jeg tror lidt, at jeg tænker at sælge dem der, fordi dem får jeg simpelthen ikke gået med. Og så skal jeg lige have styr på det her herude. Jeg kunne egentlig godt fjerne de her, fordi det er min løbesko, og løbesko ikke så meget for tiden. Jeg tror bare, jeg går sådan lidt og rydder lidt op, og ja, får lidt styr på live. Klokken faktisk endt med at blive 6:30, og jeg har lige spist et pølsehorn fra Lavkajhuset, som jeg også henter ind til Good to Go. Jeg burde få noget ordentligt mad, men jeg er mega træt, og ja, mega ondt i hovedet, så jeg kan ikke lige overskue det, så der er... Jeg skal have noget mad. Jeg skal lige finde ud af, hvad fanden det skal være. Det er lidt øv, at jeg har det sådan her. Det er ret irriterende. Og så skal I lige se, jeg har lige trukket den her kommode ud. Det fortryder jeg lidt. Faktisk mest for at se, om jeg har tabt nogle ting bagi, men der er meget, meget støv. Så jeg kan jo lige så godt lige støvsuge der, bare lige for at have lidt bedre med mig selv. Som I lidt kan fornemme, så er det altså blevet en ny dag. Det var simpelthen fordi, at jeg ikke rigtig fik lavet en afslutning på min video. Som jeg fik sagt og nævnt et par gange, så blev jeg simpelthen ramt af hovedpine. Og den gik bare ikke væk. Så det endte altså ikke rigtig med, at jeg lavede noget som helst spændende andet end at rydde op og se serie. Så derfor så glemte jeg faktisk også helt at vlogge videre, fordi jeg ærligt talt ikke havde det super godt til sidst. Men som altid, så vil jeg selvfølgelig lige droppe ind her for at sige tusind tak, fordi jeg sidde med. Hvis I så kigger på mig lige nu og har set den her video, læg den her emoji, og så vil det bare betyde rigtig meget for mig, hvis I lige husker at gå ned og like den her video. Ellers håber jeg allermest, at vi ses i min næste video. Hej hej!